Jeg hedder Mikkel Meins, og jeg holder en workshop i worldbuilding. Jeg startede et firma, der hedder Sun Creature, i 13, og har et firma nu, der hedder Skjald. Fokuserer på at lave spilfilm og tv-serier og en masse fede ting. Hvis du har et projekt, som du har lyst til at tage videre til det næste level, eller har lyst til at starte et projekt, så er det her en fed workshop for dig, hvor vi kommer til at gå igennem koncept, distribution og platform, strategi, alle de her måder, hvor du kan tage dit projekt videre. Der er 10 pladser, og så er det bare med at slå til, og det bliver super fedt. Vi kommer til at analysere andre projekter og dykke ned i dit projekt, og så slutter vi af med en præsentation, som vi forhåbentlig kan tage videre og pitche bagefter. Der er kun 10 pladser, så meld dig til, og jeg glæder mig til at se dig.